Der kan være dage, hvor det er svært at være dig. Dage, hvor følelserne fylder og trænger sig på, og du kan ikke krænge dem af dig. De fylder overalt og tager pusten fra dig. Der kan være dage, hvor følelserne føles som en kæmpestor sten i maven. Sådan en, du finder ude på marken og ikke kan løfte, fordi den er så stor. Den kan også lægge sig på brystet. Så ligger den der så tung, så du ikke kan få luft. De dage kan der være brug for hjælp til at tage kontakt til de følelser, så de får plads og lov til at være der, så de kan give slip igen. Så hvis det er sådan en dag for dig, så brug den her indspilning netop til det. Så læg dig godt til rette, eller sæt dig med lukkede øjne og vend dig indad til kroppen. Og giv det plads, det der fylder i kroppen. Måske er det sorg. Måske er det vrede. Måske er det en blanding. Det kan også være håbløshed. Mangel på tro på, at der findes en fremtid, der er værd at være i. Giv det plads. Det som fylder i dag. Og træk vejret ind i det så godt du kan. Læg en hånd på dit bryst og en hånd på din mave. Og mærk fornemmelsen af, hvordan kroppen trækker vejret. Måske meget klemt, fordi stenen hviler på dit bryst og trykker al luft ud af dig. Eller fordi stenen ligger nede i maven og fylder så meget, at det kan være umuligt at få luften helt ned i bunden af lungerne. Så træk vejret ind i de følelser nu og giv dem plads. Uanset hvad for en slags følelser der er tale om, så giv dem lov til at være her. For de trænger til at blive mærket og set. Og hvis det er sådan en dag, hvor de bare ikke går over igen, så kan der være brug for virkelig at få taget kontakt til dem. Og anerkende, at de er der. Og der er sikkert en rigtig god grund til, at de er der. Så mærk fornemmelsen af, at du har hænderne på de følelser lige nu. Du ser dem, og du giver dem plads. Nogle gange kan vi være bange for at tage kontakt til de følelser. Vi kan være så bange for, hvad der sker, hvis vi giver dem plads. Men de er bare følelser, og de er ikke farlige. De går over igen. Men det kan føles voldsomt at mærke dem i kroppen. Og man kan blive helt bange for den kraft og styrke, som der er i dem. Men lige nu, så er jeg hos dig med min stemme. Og du er hos dig med dine hænder, som holder følelserne lige nu og giver dem plads. Og lige om lidt, så er de anderledes. Så bare vær i dem lige nu. Vær sammen med dem. Måske kan du tale til dem. Ind i dig selv. Det er okay, kan du sige til dem. I må godt være her lige nu. I gør virkelig ondt at være sammen med. Men I må godt være her. Træk vejret ind i dem. Og giv dem plads. Og giv dem udtryk. Måske begynder tårerne at løbe på dig. Så giv det lov til at være sådan. Måske får du lyst til at råbe højt. Så kan du gøre det. Eventuelt ind i et skab eller ind under dynen, hvis du er bange for, at nogen skal høre dig. Eller sæt dig ud i din bil og råb højt.
Og det kan også bare være, at du har brug for at skrige, eller råbe, eller hulke højt. Bare lad det komme. Det, som har brug for at komme. Det, som gemmer sig i den krop. Og føles så anstrengende at bære rundt på. Bare lad det komme ud nu. Lad det få plads. Anerkend, at det er der. Og det har brug for at få et udtryk. Så lad det bare vælge ud af kroppen nu. På din egen måde. På den måde, som giver mening for dig. Træk vejret ind i den krop. Og lad følelserne få lov til at komme ud af dig. Måske føles det, som de siver ud af kroppen. Eller måske føles det, som om stenen lige så stille smelter og bliver mindre. Eller klumpen i maven forsvinder væk lige så langsomt. Det tager tid. Så giv det lov til at være, som det er lige nu. Og bare træk vejret ind i de følelser. Ind i den krop. Ind i den sten, eller i de kugler, eller hvad det nu er, som der hviler i din krop, når du mærker dine følelser. Al den vrede, eller sorg, eller frustration og håbløshed, bare giv det plads. Og få det ud af kroppen. Du må godt være her, kan du sige til det. Det er okay. Der er formentlig en rigtig god grund til, at det føles sådan her for dig lige nu. Så respekter, at det er sådan, det er. Og ras alle de følelser ud af din krop nu. Man kan blive så håbløs, så rasende, eller så sorgfuld, at det føles helt overvældende. Men lige når du ligger her, så mærk, at du har hænderne på det. Og lige om lidt, så hjælper jeg dig til ro og ud af det igen. Så have tillid til, at du godt kan være sammen med det. Sådan som det er lige nu. Du kan meget mere, end du tror. Og dine følelser er ikke farlige, selvom de kan føles sådan. Du kan godt være sammen med dem. Så giv dem plads. Pust dem ud af kroppen nu. Græd dem ud af kroppen, eller råb dem ud af kroppen, eller alt det, du har brug for. Måske ligger du og sparker her, hvor du er. Måske slår du med hænderne i dyb frustration. Bare gør det, som du har brug for. Og tag en dyb indånding ind i følelserne igen. Og mærk fornemmelsen af, at de formentlig allerede nu er lidt forandrede i forhold til lige før. Og bliv ved med at holde kanalen åben til dem. Bliv ved med at være sammen med dem. Det skal nok gå. Træk vejret ind i dem og pust nu langsomt ud. Langsomt ud. Forlæng din udånding. Og mærk fornemmelsen af, at følelserne er anderledes nu. Og det kan gå ganske hurtigt med den forandring, når de får plads og lov til at være her, som de nu er, de følelser. Det går over lige om lidt, og det bliver bedre. Det falder til ro lige om lidt. Og det kan godt være, det du er i ikke er overstået.
Det kan godt være, det er noget, du er i længere tid ad gangen. Så kan det være vigtigt at lave den proces og give følelserne lov til at få plads en gang imellem. Og så bagefter arbejde med at komme i ro i dit nervesystem igen. Så kan det blive nemmere at bære dem. Så kan det blive nemmere at være i det mellemrum, du måske er i lige nu. Hvor det er uafklaret. Hvor du ikke helt ved, hvor du lander. Men ved at give følelserne plads og lov til at være her, og tage kontakt til dem, rase dem ud eller græde dem ud, så bliver de også nemmere at være sammen med bagefter. Så kan du lettere rumme, at livet er, som det er lige nu. Og så kan du arbejde med roen som en følgesvend, der giver dig styrke til at være her, hvor du er. Og når du lander i roen igen, så er det også lettere at sige til dig selv, det skal nok gå. Det virker bare lidt håbløst måske lige nu, men det skal nok gå. Det bliver anderledes. Følelser forandrer sig over tid, og det gør de også for dig. Så mærk trøsten. Mærk, at du har fat i dig selv med de 2 hænder på dit bryst og din mave. Du har dig lige nu. Og du har min stemme til at hjælpe dig, til at rumme de følelser, og til at hjælpe dig til ro. Så pust langsomt ud igen. Og mærk ind i brystet og ind i maven. Mærk, hvordan kroppen er i forandring nu. Hvordan noget allerede nu er faldet mere til ro. Tag roen til dig nu. Og lad roen sive ind i armene og i benene. Ind i hænderne, fødderne. Lad roen sive ind i dit bryst, ned i din mave. Og lad den sive op i dit hoved. Og mærk, hvordan kroppen lige så stille slapper mere af nu. Og falder mere og mere til ro. Bare mærk roen. Mærk, at den er blød og rar at være sammen med. For nogen får den en dejlig varm farve. For andre er det bare en følelse i kroppen. Men bare giv roen plads nu. Måske siver den derhen, hvor der før var så mange følelser, der fik kroppen til at spænde op. Så mærk, hvordan roen smelter det sted nu. Og hvordan kroppen slapper mere og mere af. Mere og mere afslappet nu. Måske mærker du tyngden i kroppen. For det kan være hårdt at have mange følelser. Det kan være hårdt at være sammen med dem og rase dem ud. På bagkant kan man føles lidt udmattet. Så giv det lov til at være der. At du er lidt træt. Lidt tung måske. Nu kan du tage dig en pause fra det og bare være i roen. Så giv dig selv lov til at være i den tyngde nu. Og mærke forandringen, der er sket i din krop. Og mærke, at nede i roen bliver der plads til at tænke andre tanker. Der bliver plads til at tænke, at det skal nok gå over igen. Det forandrer sig, for det gør det for alle mennesker. Det bliver anderledes igen.
Så bare nu vær i roen, i tyngden. Slap af og lad kroppen få ro en stund, indtil du er klar til at bevæge dig ud af det igen. Og når du kommer dertil, så kan du vække dig selv ved at bevæge kroppen. Ryste armene og benene lidt. Danse lidt i kroppen, så den vågner. Men vent, til du er klar, og giv dig selv lov til at være i roen nu.